Altså, var det ikke der, når tanken lagde? Det tror jeg. Ej, jeg var hurtig. Ikke gå i skuret fra Na. Na, hvem? Det ved jeg ikke. Hvem er Na? Er det der skur? Muligvis, når det ligger der. Lad os prøve at gå. Ja. Der må være en ting, vi kan redde. Ja. Så er det lidt. Du får pænt med lyset. Hvad? Okay, jeg tror, jeg går den. Jeg er bare ikke helt sikker på det her. Det er jeg heller ikke. Jeg var ikke helt sikker på det her. Jeg tror, det er den. Og det er ikke den der. Måske den der. Det er den der. Jeg kan ikke rigtig se noget hyggeligt på det her lige nu. Kan du se noget hyggeligt ved det? Ja. Jeg synes faktisk, det er en helt almindelig sko. Jeg synes, du der er hyggeligt ved det. Og du måske, der står... Den der snemmeren dog. Den? Ja. Det er lidt hyggeligt. Ja. At den bare står som der. Og så forladt ud her. Lækkert. Rigtig forladt ud. Men så er det bare spørgsmål om, hvordan det kunne blinke herinde. Ja. Der er jo så ikke nogen anden end os. Nej. Der må være et eller andet det her, vi ikke har set endnu. Lad os prøve at gå længere bagved. Bagved? Altså, der kan også lidt kigge, om der er nogen bag os selvfølgelig. Nå, jeg kan ikke. Åh, nej. Hvor står den der? Var den der så? Det tror jeg ikke. Jeg synes, det var den. Det er bare en... der er et eller andet, der får mig til at føle, at det er forkert, det her. Hvad? Det er bare ikke lige hvad. Måske der hænger en sav. Kunne det være det? Måske. Der var så mange mærkelige ting. Og den der er kun malet nogle steder. Ja, okay. Det ligner, det er sådan at droppe ned. Der står bare tomme ting her også. Den, hvorfor fandt han så ikke tomme? Det. Det lugtede ikke, jeg fandt sig. Måske det er gift til at slå den hjem, der er her. Hvis der er nogen, der bor her. Eller... Det kan godt være. Boom. Boom. Fordi jeg synes heller ikke, den har den helt rigtige farve. Det er vel ikke her. Bulagtig, ja. Så det har de alle sammen. Jeg synes heller ikke, det rigtige fanserlogo. Så var om du blev inficeret. Og det ligner heller ikke det rigtige fanserlogo. Der er heller ikke pand på. Nej. Hvis det er købt, så er det ikke i Danmark. Ja. Og så er det gammelt. Ulholdt muligt. Jeg er ikke sikker på det her. Hvor er det? Jeg er bange. Det er. Den rykkede sig. Mm. Er der noget, jeg tager jeg godt over? Det gør jeg heller ikke. Hvad skal vi gøre? Jeg ved det ikke. Er det den her situation, hvor man ringer til politiet, eller bare stikker af? Ved jeg ikke. Så låser det inde med vanske, vi låser det inde, hvis der er sådan en indenfor. Hvis der overhovedet er en lås til. Hvis der er en lås. Jeg er rigtig bange. Det er også. Altså, hvad skal man gøre? Det ved jeg ikke. Hvad nu, hvis den bare sprang op i hovedet på fyr eller andet? Hvad strafter os sådan noget? Altså, hvad skal vi synes? Hvad skal synes gøre? Jeg tænkte bare, at vi bliver øske. Er der, om du tager telefonen op, og så ringer du politiet eller andet? Det ved jeg det ikke. Eller kommunen vil få smadret det hus. Det står bare, at du smadrer det hele. Men vi kan også bare se, om der er nogen, der bor derude. Der ser meget mørkt ud. Der er virkelig ikke noget lys derinde. Ikke en eller anden. Der er så støde planter alt muligt. Ja. Altså... Og den der skov, der er med, den er også fint. Men hvorfor er skoven? Hvis skoven er der, og du siger, at det cirka er 1 km væk. Ja. Og 1 km i en bil,
Det tager ikke engang en time. Det tager sådan noget 2 minutter. Ja. 1 minut. Så vi kan køre over til skoven. Ja. Og risk vores liv, basically. Altså, vi kan sådan noget dø af det. Ja. Eller vi kan blive her og prøve at løse mysteriet. Hvad vil du? Jeg vil prøve at løse mysteriet. Det vil jeg også. Altså, og risk vores liv i den skov der. Det gider jeg ikke. Hvad ved, hvad der kan være ude i den der skov? Det er ingen. Den er ukendt, tror jeg. Det tror jeg også. Men hvem er den der Na? Det er også noget, jeg skal finde ud af. Er det hende, der haunter, eller ham, der haunter det her? Hvad er det, hvis det spilser, altså? Er det hende eller ham, som der sådan hjemsøger det her? Jeg ved det. Men er det med nogle naboer? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige kigge. Ja, der er en der, og derovre, der er bare kryds. Mm. Så det der, hvis det er naboen, han er den eneste, der har tændt lys. Mm. Og Na, måske er det her hus. Mm. Hvis hun, at de måske kom for at dræbe os. Måske var det en advarsel, der var og vi ville hoppe bagefter. Det kan være, at man får over, der er en helt befald. Hvis den person, der var mærket, ja. Ja, det må jo betyde, at der har været... Hvad er det? Måske det er en hund, der kalder på hjælp. Åh oh, nej. Jeg tror, der sker noget derovre. Den der hund er mere farlig. Og ham der, han har et lue, skal jeg se. Ja. Hvad er det lidt? Hvis den hund kan få den eneste, der kan få hunden. Og den kalder på hjælp. Og den kalder på hjælp.